Outfit of the day. Oh, nice. Det er godt være. Det bliver svært. Jeg glemte min kasket. Hvor har I fået chef fra? Der kom hun. Hvor finder du det? Ja. Nå, men... det kan man... Der er jo en lidt sjovt, brother. All I see is signs, all I see is dollar signs. Jeg føler mig som en Facebook-mor. Ida mig! Ida mig! Ida mig! Men vi bliver lidt i det franske. Vi skal... Wow, så på vildt. Den er stærk. Nu skal I høre. Alle pigerne kommer herover. Okay, vi har lavet sommerfugle. Cute. Magic girl. Ej, man kan overhovedet ikke se det. Nej, man kan nej. Det er bare sådan en plet. Sådan en glimmerplet. Fordi det matcher lidt til looket, det der hårde look. Ja. Jo. Lyset bliver snart slukket. Nå, ja. Er du sød? Det er ikke slukket, eller hvad? Hej. Så vi er simpelthen ude på at finde Malte. Malte Kistrup på hele skolen, og vi har ikke fundet ham endnu. Og Mille hun Så går vi i gangen med fitness. Så siger vi, at det var helt mørkt. Så siger vi, okay, vi løber nu. Der var Nicoline, hun stod og skræmte os alle sammen, så vi tænkte bare, okay, så spurgte vi, tager spurtet. Og så ligger der en fucking palle eller sådan noget, så Mille hun fandme falder. Fuck, det gjorde ondt. Og jeg havde også sådan en, jeg havde sådan fået drinks. Og så alle begyndte bare sådan der at gå ovenpå os. Vi var bare i vejen. Vi så bare i vejen for alle. Det var ikke så godt. Det var ikke helt godt, men Gemini on top. Alfa-looken, Sigmas. Ej, hvorfor var den tunge ud? Ja, okay. Hvor min drink er blevet skudt. Nej, først så faldt jeg. Og så tager jeg min drink. Så skudt Rasmus ud af min hånd. Ja, når det er anden gang, hun skal have en ny drink, så tror jeg altså ikke helt, at du tror. Mille må ikke få hendes daglige sodavand. Okay. Åh, præcis. Åh, nej, løg. Fuck ud også, det var da lige Sigrid i det her bag. Jeg tror, at Sigrid er bedst til det kurs. Vi fik chips. Ja. Det var simpelthen den Halloween-fest. Det var det. Den var skam god, og klokken er 9:15 nu, så nu er det på tid, vi skal i seng. Og vi fik nogle chips til. Vi har fået, de har stjernetips. Hvad waiter vi i aftenen? Vi waiter en 10 ud af 10. 10 ud af 10. Der kunne godt have været lidt mere liv på floor. Men ellers... Det var lige, vi hittede vores move. Ja, det vil demonstrere. Vi vil lige demonstrere vores floor move. Yup. Og lad os bære sammen. Bære sammen. Den her. Bære sammen. Ej, det er ramspiser for lige på floor. Altså, Kurt skulle ikke være den eneste, der stod der. Nej, Kurt skulle... Ja, han havde brug for lidt selskab. Det går også. Det var fandme også. Ja, og det var fandme nice. Så vi takker ud for i dag. Ja, vi ses, guys. Hej. Fundet vores kostymer. Hej med. Hvad skal jeg gøre? Ved at kigge.
Første fangst på jagten. Og vi fik at vide, at vi kunne komme tilbage igen, hvis der ikke var andre. Så var secured. 2 stykker sliks i hvert fald den her aften. Vi kan mærke, at kosten, der bliver tungere og tungere. Og det er så bare løg. Vi rammer jackpot nemlig. Vera, hun kan mærke det i hendes perler. Jeg kan mærke det i mine perler. Jackpotten er der snart. Hello there. Update er, vi kan ikke finde nogen hus, som sådan der rent faktisk giver slik ud. Jeg har lige fået et hus, men ellers så er folk lidt ignoreret. Vil se? Jeg har fået den her slikpind, den matcher lidt mit hår. Slikhår. Mig også. Altså det er en video, men det er fint. Okay. Popcorn! Fuck, det er skørt, mand! Right foot creep, oh, I'm walking with that heat. Look around, stay low, make sure they don't. Folk ligesom begynder at lukke lidt noget. Så nu er vi på vej tilbage til efterskolen. Ja. Og det, prøv at filme ud på vejen. Man kan ikke se en side. Nej, mand. Og jeg har også lige slået min telefon, så jeg kan ikke se noget på min skærm. Overhovedet faktisk. Så det er skønt. Hey, vi har fået slik. Ham der. En helt pose, mand. Ja, altså Christian var fucking gavmild. Vi var de eneste, der havde været der på den her. Så vi havde bare fået fucking meget slik. Vi laver en video, når vi kommer tilbage. Og så laver vi slikdeling. Vi har også bare lige gået 10 minutter. Ja, specielt for ham. Vi gik 700 meter ekstra for at møde ham. Og jeg tror, vi er de eneste, der har været der. Jo, vi var de eneste, der havde været der, tror jeg. Så går vi fandt der undercover mood til skolen. Vi opdagede nogen på skolen. Vi har fundet chipsene. Vi har fået flere chips tilbage på bordet, så vi har stjålet dem der. Vi har nakket chips hernede. Og de er fucking lækre. Er der stjerner? Jeg håber ikke, det er nogen, der exposer os. Det vil ikke være så godt. Du skal da holde den længere op. Katamera! Vi kan ikke være mere død end det her. Ej, det var det bedste, men vi kan ikke være noget. Status er også frit. Fuck, jeg er træt. Vi er bare klar til at komme i sengen. Jeg må ikke gå. Det kender jeg altså ikke.
tid.